Godmorgen, Pip Hans. Ej, hvor er jeg glad for at se dig. Er du klar til at tegne? Hej, mit navn er Rose Lambo Langlo, og i dag vil jeg gerne lære dig at tegne en isvaffel, som er her. Det første vi gør, det er, at vi laver vaflen, og det gør vi ved at lave en streg her. Og så laver vi nogle bølger, eller halvcirkler, kan man også kalde det, på den her måde. Og så lidt mindre op i toppen. Og så laver vi også en streg på den anden side, så det kommer til at ligne vaflen, og så igen de her bølger. Så laver vi nogle iskugler, to for neden, den ene her, og den anden. Og det skal ligne to cirkler, der er proppet ned i den her vaffel. Og så laver vi en bagerst. Den tredje. Så laver vi noget marmelade på. Og formen er i princippet ligegyldig på marmeladen. Men det er bare et eksempel. Så på den ene iskugle laver jeg sådan nogle her stykker. Og så laver jeg en masse streger på vaflen. Og det har jeg lavet lidt hurtigt, fordi ellers kan det godt komme til at tage rigtig lang tid. Men så kan I i hvert fald se, hvordan man gør. Så har jeg valgt, at der skal være en slikkepind i min vaffel. Og den laver jeg herom. En hjerteslikkepind. Og det kan I selvfølgelig lave med alle mulige andre former. Men jeg tog bare et eksempel. Og så kan vi vælge at farvelægge vores tegning. Det har jeg i hvert fald valgt, fordi det gør tegningen mere livagtig og sjov at se på. Og hvis vi har lyst, kan vi tage en sort pind og optegne blyantstregerne, hvilket gør, at tegningen træder mere ud af papiret. Det har jeg i hvert fald valgt at gøre.